kommer der et par traktorer ind, som egentlig hører til i farmklasse, undskyld, standardklasse 3. Men der er kun to af slagsen, der er mødt op i dag af de fire, der var tilmeldt. Så vi tager dem med her med samme slædegearing. Men de har deres egen præmiepulje og deres egen pokaler. Men vi får det lige afgjort, så ikke vi skal, når vi, eller vi behøver ikke at give slæde om, og så tager vi dem med her i samme omgang. Det er Frederik Pedersen, der sidder bag rattet på den her.